På denne flotte forårsdag skal vi på brasenfiskeri i åen. Vi er igen sammen med Nikolaj, og han vil først fiske brasen med bundrig og senere med flåd. Nikolaj blander et foder, som især består af grundfoder beregnet til strømvandsfiskeri. Det er normalt et lidt tungere foder. Han tilsætter desuden nogle grovere partikler og rasp. Foderet skal fugtes, så man kan danne en god tung kugle, som ikke opløses direkte, når den rammer vandoverfladen. Der er en masse gode fødepartikler i foderet. Der er f.eks. små pellets, kokos og hampefrø. Til bundfiskeri benytter Nikolaj en speciel stang med en meget følsom top, en såkaldt kviverstang. Det har ikke været muligt at sætte kameraet helt ude på selve fiskepladsen, når vi skulle fiske strømvandsfiskeri. Men kameraet står tæt på foder og fiskeplads, så vi kan følge med i, hvad der sker i området i løbet af fiskedagen. Skallerne er som sædvanligt de første, der indfinder sig på foderpladsen. Nikolaj fisker med en meget enkel bundrig. Det er en såkaldt paternosterrig. Hovedlinjen er 0,16 mm nylon. Til at knytte en linestump ned til blybelastningen kan man f.eks. benytte knuden waterknot. Linjelængden er her 25 cm. Blyet vejer i dette tilfælde 18 gram. Linjelængden ud til krogen er 50 cm, og der benyttes en størrelse 10 krog. Krogavnen vil ligge på bunden. Som krogavn benyttes en kombiavn af majs og regnorm. Ude under overfladen er foderet begyndt at virke på brasterne. Så. Nikolaj fodrer med 1 eller 2 foderkugler cirka hver halve time. Nogle af foderkuglerne klemmes ikke så hårdt, så de bryder hurtigt op og afgiver masser af lokkende duftstoffer. Bundfiskeri er præcis som flådfiskeri. Man skal hele tiden være opmærksom, og tilslaget skal times rigtigt.
en flot brasen, der vejer et pænt stykke over 3 kilo. Her omkring middagstid har der været noget stillestand i fiskeriet. Undervandskameraet afslører hvorfor. En gede er blevet tiltrukket af aktiviteten på foderpladsen, men som vi før har set, så er småskallerne næsten upåvirket. De holder blot et afstand til den store rovfisk. Brasnerne kommer til sydenlandet ikke ind, så længe geden er der. Geden er væk, og nu kommer brasnerne tilbage til pladsen. Nikolaj rækker nu om til flådfiskeri. Han benytter et forholdsvis stort flåd med stor bæreevne. Flådet er fikseret i top og i bund. Lige under flådet er monteret et SSG-havl. Cirka 30 cm over krogen er der monteret 2 BB-havl og 15 cm over krogen et lille nummer 1-havl. Krogen er en størrelse 10. Linelængden er lidt længere end dybden, hvor Nikolaj fisker. Agnen vil altså blive trukket hen over bunden. Som agn fisker Nikolaj nu med en cocktail af regnorm og madker. Når flådet trækker agnen hen over bunden, dannes en stor nedstrøms linebugt, som hele tiden skal rettes op, så man har fuld kontakt til flådet. Ja. Kom så. Ja.